Kæmpestor favorit. 9 Magic Carpet Ride i 4. afdeling er næsten lige så stor favorit. Og i første afdeling er der altså nummer 9 Outlandish, der trænes på Fyn af Frans Prem og køres af Bio Jørgensen, der går til start som V5-spillets allerstørste favorit i første afdeling. Starten er gået til første afdeling af V5. Direkte galop for nummer 7 Beatles. Galop kort efter start for nummer 1 Odin Toft. Det er 2 af favoritterne, som har svigtet galop i starten af første sving for nummer 4 Orage. Og så kom de ellers udenom de galopperende heste. 2 Ocean sidder i føring. Og så galopperede nummer 12 Obelix. Og så også galop for Obelix i slutningen af første sving. Alt imens der er det René Kjær, der sidder i føring bag nummer 2 Ocean, nærmest nummer 3 Kultens Formosa. Og de første 500 meter afviklet på 23,0. Ikke de store ændringer ellers i positionerne. Første hest i anden spor galopperede nu nummer 5 Opal. Mange galopperende heste i løbet her. Vi har lidt længere ned til 6 D-Side, som er tredje hest i øjeblikket. Følges indvendigt af nummer 8 New Mastery. Første hest i anden spor er 9 Outlandish. Og den forbedrer sig stille og roligt fremad i anden spor. Anden hest i anden spor 11 Onimusha, så det er i tredje spor nummer 4 Orage. Længere nede tredje hest i anden spor nummer 10 Osvaldo Ardiles. Men vi har altså en rigtig outsider i føring i form af 2 Ocean. Åbner de første 1000 meter på 20,8. Bagerst i feltet er den kommet tilbage igen nummer 12 Obelix, her hvor 3 Kultens Formosa er gået frem som første hest i anden spor. Så galopperer den førende 2 Ocean, men sanden. Og så kom der altså endnu en galop på, og lad os se om vi kommer udenom den galopperende hest. Det synes vel at være tilfældet. 3 Kultens Formosa i føring, ganske klart faktisk, foran nummer 9 Outlandish. Så forsøger de i sporene indvendigt, dykker nummer 11 Onimusha, længere tilbage 10 Osvaldo Ardiles, 12 Obelix er kommet godt tilbage, 6 D-Side er med, men vi har altså en rigtig outsider i føring. 3 Kultens Formosa, selvom de kommer tættere på nu, så er det 9 Outlandish, der stille og roligt for Bio Jørgensen nærmer sig. Onimusha er med, udsporene kommer 12 Obelix tilbage, vi har 10 Osvaldo Ardiles, 11 Onimusha leder efter angrebspladsen, Bio Jørgensen sidder roligt bag 9 Outlandish, men det er altså 3 Kultens Formosa. Ny galop for nummer 12 Obelix i slutningen af sidste sving. 3 Kultens Formosa. Skal vi starte V5-spillet med en rigtig overraskelse? Her kommer 9 Outlandish, 10 Osvaldo Ardiles. Indvendigt Kultens Formosa har overtaget i øjeblikket for Axel Perner, og er det ikke således, at det bliver svensk? Det er nummer 3 Kultens Formosa, der vinder med hård kamp om de efterfølgende placeringer mellem 9 og 11. Ja, den blev altså holdt i gang forrest i feltet. Var en hest, der var pænt betroet senest. Nu var den ikke så hårdt betroet. Startede indvendigt bag den førende, ud som første hest i anden spor. Med en omgang tilbage, og sidenhen så vinder den jo sikkert nummer 3 Kultens Formosa. Stenhård kamp om de efterfølgende placeringer. Lad os lige se det her. Holder altså sig foran Kultens Formosa. Og så må vi se, med hensyn til anden tredjepladsen er kun afkryds på 6% den her, så vi starter altså med en rigtig stor udgangsværdi. Vi har Outlandish, der holder farten, vi har Onimusha, der kommer ud i banen. Det bliver 3 og stenhård kamp om de efterfølgende placeringer. Måske Onimusha som anden. Ja, dommerne fortæller os det.